Hvad kommer til at ske i dag? Jamen, der kommer til at ske det, at vi er taget fra Esbjerg i vores årlige tur til Christiansborg, hvor vi skal over og se, hvad de laver derovre. Og vores medlemmer, det er jo sådan, at med vores medlemmer, vi laver en gang om året, der laver vi en tur over til en ekskursion til Christiansborg, hvor de kan gå rundt og se, hvad der egentlig foregår derovre. Susanne, hvorfor er du med i dag? Det er jo fordi, jeg er så heldig, at jeg er blevet Esbjerg-kredsens folketingskandidat her for et par måneder siden, lige før sommerferien. Hvorfor er du blevet det? Jamen, det er jo fordi, at jeg har haft et tæt forhold til Esbjerg i mange år. Jeg har været med i politik i mange år og altid været over og deltage i Esbjergs julearrangementer og sommerarrangementer og kender rigtig mange medlemmer i Esbjerg. Hvad vil du stå for, når du kommer ind, hvis du kommer ind? Jamen, jeg vil jo kigge lidt på, hvordan vi kan gøre lidt mere her i Syddanmark i det hele taget, kontra at alting skal ligge, både kultur og uddannelse, sådan noget ligger i de store byer, især i hovedstaden. Vi har jo lige hørt, at der er rigtig, rigtig mange unge, der er kommet ind på en uddannelse, men at de slås om at få lejligheder. Det er svært at få lejligheder i både København og Aarhus, og de lejligheder, de unge mennesker kan få, er så dyre, så de ikke engang kan betale deres husleje med den SU, de får. Der synes jeg, det vil være en rigtig god idé, hvis at nogle af de der videregående uddannelser, de bliver lagt ude i provinsen, og det kunne eksempelvis være flere uddannelser til Esbjerg og andre byer her i syd. Så det er jo en spændende tur at komme over og se Christiansborg. Og så er det jo med, at man møder en masse mennesker, både fra Esbjerg Lokalforening og fra Varde af. Så alt i alt, det er en hyggelig dag, og man møder en masse mennesker på, så det er bund og grunden til det. Er I noget med, at du vil ind på Christiansborg? Ja, jeg er jo som sagt selv stillet op i Esbjerg Omegnskredsen. Nu har jeg så været på Christiansborg før, men så er det lige til at se det igen, hvordan det ser ud, og hvor man måske kan være heldig at komme til at sidde. Så. Hvorfor vælger man at være politiker? Jamen altså, det er fordi, jeg har sådan en eller anden ting, der siger mig, at nu er jeg sådan en type, der altid har sagt min mening. Og derfor så tror jeg, jeg går man automatisk ind i politik på den baggrund, fordi når man har sin egen holdning til tingene, og man gerne vil ændre nogle ting, så ligger det naturligt for mig at stille op. Forsøge på at stille op i hvert fald. Så. Skal man ikke have god psyke for at være politiker? Jo, nu er jeg ikke så langt inde i spillet endnu, men det er rimelig hårdt. Du bruger mange timer på det, og man siger, at politik det er et lidt grimt spil en gang imellem. Men sådan er spillets regler, ja. Jamen, jeg er jo stillet op i Sydlands kreds her, og så er jeg blevet inviteret med af Esbjerg. Jeg er jo siddet i Folketinget for Dansk Folkeparti, og så er jeg handicapordfører. Og vi har et godt samarbejde i Sydland, så nu skal de over se Christiansborg, og så er jeg en af dem, der skal være med på rundvisning og fortælle lidt om, hvordan arbejdet er på Christiansborg. Hvad kommer vi til at se på rundvisning? Jamen altså, jeg viser Landstingssalen og Fællessalen, og så har vi noget, der hedder Sammentaleværelset. Og så skal vi jo også op og se Folketingssalen op fra og ned. Så det bliver jo spændende at sådan komme rundt og kigge. Og så vil jeg fortælle lidt om arbejdet derinde, hvad jeg laver, og hvilke beslutningsforslag jeg har fremsat i Folketingssalen, og også noget om, hvad jeg har fået gennemført. Så det bliver spændende. Du fortalte også, at du var noget med handicap. Hvad kan du tilbyde? Jamen altså, for eksempel har jeg lige haft et beslutningsforslag i Folketingssalen omkring opsættende virkning, hvor mennesker med handicap de ikke skal fratages deres hjælp, når de ikke har forbedret deres funktionsevne. Desværre var der ikke opbakning til det, men så har jeg gået videre med det i Socialudvalget, så nu har vi lavet en fælles beretning, og så skal vi over og tale med ministeren efter, nu her, når vi mødes igen. Kan I høre mig? Ja, det er godt. Jeg vil jo først og fremmest sige tak, fordi jeg må komme med på den her tur her. Og også tak til Peter, at han vil køre i det her møgvejr. Jeg ved ikke, om det er noget, du har bestilt, Peter, at vi skal køre i regnvejr, men... Det er nemmere for mig at vaske bussen. Okay, jamen så er han jo vasket, når vi både kommer frem og når vi kommer hjem. Ja. Det er dejligt. Ja, så kører vi igen fra herfra, og det næste stop, det bliver ved Karlslunde, lige før København, hvor vi indtager vores madpakker, som vi har købt.
Hvad tror du, det betyder for lokale foreninger, at de laver de ture der? Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man værner om lokalforeninger, for det er dem, der gør et rigtig stort stykke arbejde, og også er med ude på vores kampagne og dele brochurer ud, når vi stiller op til valgkamp. Så uden dem, så var det rigtig svært at fungere som folketingspolitikere, fordi at vi skal hænge sammen som en helhed og samarbejde på tværs. Den betyder rigtig meget. Den betyder jo, at de får lidt indblik i, hvordan hverdagen ser ud på Christiansborg, hvad vi politikere vi går og slås med af problemer, og hvad for nogle nye idéer vi har og gerne vil lave for dem. Og så betyder det jo også for os som politikere, at vi kan snakke med folk og sige, hvad er det i deres hverdag, der ikke fungerer, hvad kunne de godt tænke sig, at vi tog op inde på Christiansborg. Så det betyder rigtig meget, at man lærer hinanden at kende og får gode idéer. Er det fremgang i DF? Hvordan kan I mærke det? Det kan vi mærke ved, at det er ligesom om, at der er kommet en eksplosion i Esbjerg nu, hvor alle sammen stemmer på. Da vi var ved kommunevalget, eller lige efter kommunevalget, der havde vi cirka 325 medlemmer, hvor vi er ved at komme langt over 400 medlemmer lige i øjeblikket. Det er en helt eksplosion, der er sket i Esbjerg. Alle vil melde sig ind, og alle vil være medlemmer i Esbjerg Lokalforening. Så det er jo kun en stor gestus også i Esbjerg, at vi kan få så mange nye medlemmer i lokalforeningen. Så kan man jo tænke sig, hvorfor, det ved jeg ikke, men man kan godt påtænke sig. Jeg har en sekretær, som gerne også vil have et stykke tror. Tusind tak alle sammen. Tusind tak, altså. Jeg vil bare sige tusind tak. Det her, det er jo, jeg vil sige, 12,5 år efter jeg startede første gang, og 20 kilo tungere. Hvorfor bliver man 20 kilo tungere? Tak. Det er fordi, du har så mange besøg.